Nej, mor. Nej. Siger man mor? Mor. Mor. Jeg vil sige ikke sådan lige, det ligesom I siger mor. Ja, det gør det nemlig lidt. Det er lidt mærkeligt. Din mor er kåret til verdens bedste håndboldspiller i 90'erne. Din far er træner på topniveau også, ikke? Jeg er ikke lige nu, men han har været. Ja. Altså, jeg tænker bare, har du nogensinde haft noget valg i livet for andet end håndbold? Eller er det bare sådan er det? Min mor og far holdt mig faktisk igen, når jeg var lille. Så jeg har prøvet masse forskellige, men det kunne ikke holde mig fra håndbold. Tror ikke, det ligger i dit DNA? Jo, selvfølgelig. Det er vel lidt arveligt, tænker jeg. Hvad er, altså, af alle de andre sportsgrene, du så har prøvet? Ja. Hvad var det skørste? Altså, jeg ved ikke, om det er det skørste, men det som var længst væk fra mig, det var vel, når jeg gik til sang, tænker jeg. Den norske nationalsang, hvordan er det, den er? Nej. I semifinalen til Final Four, der skal møde Viborg. Ja. Dit gamle hold. Ja. Og når du har været i Viborg i 5 år, jeg tænker, de kan vel ikke lave noget som helst imod jer, hvor du ikke ved, hvad de gør? Ja, og så nu er det jo et helt nyt hold med nye træner. Nye spillere. Hvor fejler Viborg? Hvad dummer de sig med, hvis I vinder? Jamen, jeg synes jo ikke, det behøver at dumme sig. Det er det. Jeg synes, vi er bedre. Nå, okay. Så spiller de godt, og vi spiller godt, så vinder vi. Hvor har Viborg andre svagheder end jer i forhold til, når I skal møde dem til finalen? Der er ingen hemmelighed, at Nykøbings fans er de bedste. Jeg er helt sikker på, at halve arenaen kommer til at være gul. Og de larmer på den virkelig gode måde. Så ja. Vi er altid en mand mere på banen, føles det ud som. Så du tror simpelthen, at fansen kan have en betydning for, at I kommer til at vinde? Ja, helt klart. Mor, du har jo din helt egen håndboldfinte. Hvad gør man? Man ruller egentlig forsvarsspilleren væk, kan man sige. Luller? Ruller. Ruller væk? Ja, ruller. Mor, finten. Hvad gør man? Nu, Det jeg gør, når jeg mottager bollen. Nu kommer mor og finten. Første skridt. En. Og så jeg vender jo den vejen. Ja. Men du skal rulle den her vej. Er det det? Det er det. Må jeg prøve? Så. Et. To, tre. Der er lidt eksplosivitet, der mangler, ikke? Det er jeg ikke så god til. Så jeg kommer bare nu for dig. Ja. Jo. Så går jeg. Ja, så går du bare. Hej, hej.